Giv dig mig 50.000 af. Jeg giver dem de 45. Du giver dem de 45, sagde jeg! Coke, speed eller hash. Jeg giver dem penge nu. Hvorfor du rækket op? Hvorfor du rækket penge? Fordi jeg politiet fik mig i går. En chance til. 2 timer skal lægge 230.000 på bordet. Hvad så, Frank? Jeg er muligvis på vej. Jeg har noget til at lave. Hvad tænker du på? Der stiller sgu da ikke en Ferrari ud, der har bestilt på den. Charlotte, hun har fået en unge, hun siger det dit. Men det er det ikke. Den kvinde skal fandme ikke komme og tage min søn fra mig. Nu skal dø. I bilen var ecstasy, ingen dope. Så nu shot here. Du er ved at blive gammel. Så hvis du skal overleve, så bliver du nødt til at satse på den nye generation. Hoću ja da zaradim na ovome, znači 140. Imam problem. Kakav problem, brate? Imam veliki problem.